Hallo så sammen og velkommen til endnu en video. I dag er det simpelthen tid til en ny serie, og det er en GTA-serie. Vi har ikke rigtig fundet på en titel endnu, men den kommer til at være sammen med Frederik her. Hej. Det den her serie går ud på, det er, at vi skal nakke så mange mennesker i online som overhovedet muligt. Og hvis det er, at de nakker os flere gange, end vi nakker dem, så skal vi sælge en random bil fra vores garage. Så det skal nok blive spændende. Den, der har de fleste point efter 30 minutter, har vundet. Og hvis vi har vundet, så skal der ikke ske noget, men det er, hvis vi taber, så skal vi sælge en random bil for vores garage. Det skal nok blive spændende. Hvad er du klar på det, Frederik? Selvfølgelig. Kæft, du vil tage køre, når det er, vi skal ud og snakke nogen brutalt. Hvad er det dem der? De er passe fat i. Ham der, han er ikke. Jeg fik ham. Yes, man. 1 point til os. Easy. Jeg skal lige... sådan der. 1 point til os. Skyder ham! Jamen, han er død. Han er jo passefølge. Ja, men ikke ham i en turn. Kør. Kuruma, dude. Det er en Kuruma, dude. Kør for helvede. Hey, har du set min Nicky-dukke i? Hold kæft, den er grim. Helt seriøst. Jeg elsker den. Kør. Prøv at være i first person, så skal du se ret. Det er flot, ret. Okay, nogle Kæft, det er sådan en eller anden mexikaner. Fuck, det ligner vandhårsgame. Ja, mand. Vi fik ham. Og jeg døde. Og jeg fik en. Ed. Jeg fik 2. Lol, pas på, Peter. Frederik, jeg kommer. Ja, okay. Hvordan sker det for dig? Lol, jeg fik en ind i Kurumaen. Jeg fik ham ind i Kurumaen. Jeg bliver nødt til at sige. Åh, Det er meget svært at spille. fuck, Frederik. Vi har 3 deaths. Nej! Fik en. Han wipede mig. Fuck, hvor surt. Jeg fik en. Fuck nice. Nej, kør! Helvede! Kraftet utroligt, når man ikke engang rammer Så hovedet. det betyder, at jeg må ikke tage en hydra og suicide. Nå, en sød lille folkevogn, du har. Hvor din folkevogn hoppet. Jeg skyder ham 1 milliard gange i hovedet, så får han mig alligevel. Hvad er det her lort, det lort? Altså, oh my god. Fik kraftet med en til. Okay, men et kniv. Kniv! Det er et kniv en dag. Frederik, jeg kommer og henter dig. Jeg er politibil. Jeg er en politibil. Jeg kommer og henter dig nu. Men venter, du har en bil i forvejen. Nej, der er ikke. Det er sgu da ikke Minecraft. Der er sgu da ikke helikopter i Minecraft, din faggot. Det er vist det. Ja. Jeg døde. Surt. Fuck it. Fuck, hvor surt. Jeg har lige præcis 5 minutter til at vinde. Frederik, kom så. Vi er allerede ved at vinde. Hold kæft. Ej, hardcore skød mig ikke. Jeg fik hardcore. Hvor meget bagud nu så? Ved du, jeg kører ned, og så er der 2 i en bil. Fuck, jeg skal væk herfra, og jeg bliver skudt. Hvad sker der for, at jeg bliver skudt hele tiden? Ja! Jeg dræbte dem begge 2! Fuck, hvor sygt. Hvad gjorde du? De sprængte dem selv. Jeg fik skylden. Fuck, hvor nej. Jeg ved ikke, hvorfor jeg dræbte. Nå, jeg skød der C4 til en kasse på deres egen bil. Frederik, vi er færdige. Nej, ikke kill med. Vi er færdige. Vi vandt med 1 point. Jo. No Det kid. bliver spændende, hvis vi har vundet. Tusind tak, fordi I gad se med i den her video. Jeg håber, I nød den. Og husk at smide like, hvis I kan lide den. Og smid en kommentar om, hvad der kunne gøres om i den her serie. Vi vandt, desværre for jer, men vi vandt 24-23, så det var fucking heldigt. Og det er no cheating, I kan selv tælle efter i videoen. Og må vi jo håbe for jer, at næste gang så taber vi. Ikke også, Frederik? Jo. Men det var alt. Vi ses i næste video sammen. Hej. Jeg er lige ved med at slå folk ned, når jeg prøver at lave en outro her. Machete!